Bliv sponsor. Det betaler sig. Støt dig selv og dit lokale område. Vi ser og hører med over 600.000 mulige tv-serier. Derfor støt Tønder Nær TV. Vinterferie. Hvad skal man lave? Mulighederne er mange. Tønder Nær TV valgte Skærbæk Fritidscenter. Der mødte vi glade mennesker, store som små. Vi besøgte kunstnerhuset, som ligger i fritidscentret. Dette hus rummer mange forskellige kunstaktiviteter. Alt dette til stor glæde for de besøgende. Kom bare en lille smule. Hvad gør hun? Den er fin. Eller skal vi lige have lidt mere? Nej, jeg kan da sige. Vi kan godt komme en lille smule mere rundt, hvis det er. Nu starter som et 8-tal. Hvor siger den der? Så er sådan 2 nede for enden der. Jeg skal lave stregen lidt tydeligere der til her. Rundt. Og så hernede også. Og så den der sløjfen der. Ja. Lige så stille ord. Så tager du bare lidt mere på. Jeg synes ikke, den blev ret pæn. Jeg vil lave den lidt større. Nej, det behøver den egentlig ikke. Prøv lige at prøve lige noget. Sådan der, så er der de der to streger. Hvad har du lavet her i dag? En bowlingkegle, som forestiller en pige. Men min storebror har så også lavet en, som forestiller en dreng. Tog det lang tid at lave dem? Nej, egentlig ikke rigtigt. Det tager sådan 3 kvarter at lave det. Har du også lavet andre ting end kejlerne? Ja, jeg har lavet en t-shirt, ligesom min storebror. Hvad lavede du så på den? Nogle hjerter og skrev mit navn, og sådan nogle spiraler og blomster. Og Danmarks flag. Synes du, du var hyggelig her? I centret? Helt sikkert. Var det dejligt at være sammen med din far også? Ja, det er det altid. Min kejle er færdig. Den ser bare herlig ud. Skal vi kigge lidt ordentligt på den her? Skal man da se lidt i detaljer sådan? Jeg har lavet sløjfer også i håret. Ja. Og så fine øjne. Nu sidder vi med den søde piges far. Din oplevelse her i centret, hvordan har den været? Det har været fantastisk at være hernede. Vi har jo sådan gået og kigget lidt på nettet over, hvor vi skulle finde og tage hen for her i vinterferien, for at komme lidt hjemmefra og sådan noget, og med nogle andre ting og andre oplevelser for børnene. Og så var vi inde på nettet og se, og der fandt vi så det hernede, hvor vi synes det kunne godt lyde lidt interessant. Der var svømmehal, og der var sådan nogle forskellige aktiviteter, ungerne de kunne være med til. Og prøve og sådan noget. Jeres overnatning, hvor er det så foregået henne? Det er foregået over i sådan nogle hytter, de har herovre ved siden af, som man kan lege sig ind. Der skal stå og tørre. Og så når man gør det, så kan man få adgang til svømmehal, som vi sådan næsten er blevet opløst ud i, fordi at vi er der jo hele tiden, når der er mulighed for det. Men det er jo det, ungerne de gerne vil, og så er det det, vi gør. Det skal jo være hygge og sådan noget. De hytter, der overlever, de op til jeres forventninger som en familie? Ja, de er super fine. Især hemsen op, den er ungerne jo helt vilde med, så der sover de op, men der er de ting, som vi skal være, der skal være i sådan en hytte, der, ikke? Og der er plads, og det er nogle fine hytter, så det er super. Jeg tænkte på, har du så også fået lavet noget her på i dag? Ja, jeg har fået slappet af. Nej, det har jeg ikke, så det er jo ungerne, der har prøvet at lave nogle t-shirt og sådan nogle kejler der og sådan noget der, og det har været på deres præmisser, det vi har været her for. Og det er sådan der. Det der med at slappe af sammen med ungerne, det har været en dejlig oplevelse for dig, kan jeg høre.
Ja, og især når det er andre steder end hjemme, jo, fordi at, så bliver der altid et eller andet noget, man skal have lavet, eller der er lige noget, man skal nå. Og sådan. Og hernede, der har tager vi det, som det er. Det eneste, vi sådan skal nå, det er, at vi skal nok i svømmehal de der 2-3 gange om dagen, hvis det nu kan lade sig gøre. Men ellers, så er det, så er det som det kommer. Prøver du dem deroppe ovenpå? Ja, man er sammen med børnene 100%. Ja, helt sikkert. Hvad sker der her inde i det her dejlige rum? Der er specielle aktiviteter nu her for børn, og det er kunstnerhuset, der ligesom står for det, og det er sådan noget som t-shirt-maling og maleri på akryl på lærred, og forskellige andre sådan sjove ting. Hvad er det så, du hjælper de dejlige brugere med her? Jeg prøver at sætte dem i gang på bedst mulig måde, og så undervejs sådan at rådgive dem så godt og vel ud fra, hvad jeg kender lidt til farver og det ene og det andet og materialerne. Så på den måde, så bliver det sådan en hyggelig dialog, og det foregår i en yderst afslappet og rolig stemning. Har du haft nogle sjove oplevelser den her omgang? Jeg har haft nogle dejlige oplevelser, vil jeg sige. Nogle meget søde og nære oplevelser med børn, der sådan virkelig kæmper med tingene på en ligefrem og befriende måde. Der er et par af t-shirtene, som er utrolig friske og ligefremme, og det er specielt der, hvor man ikke bruger et motiv i forvejen, der ligger nedenunder, hvor de bare maler af karskenbæl, og det er herligt. Og det er også sådan tit, at de yngste børn gør det friest. Det synes jeg er herligt at se. Hvordan med forældrene? Jamen, de sidder jo lige så stille og roligt og har god tid nemlig. Og det er utroligt dejligt at opdage, at de bare sidder stille og roligt og er med hele vejen. Og det er netop nok feriesituationen, der gør det. Hvis man får smag for mere kunst, er der så andre muligheder her i centret? Det er der i høj grad. Der er en huskunstnerudstilling på de samtlige gangarealer, og der er en kunstnerbutik, hvor nogle af huskunstnernes ting bliver forhandlet. Der kan man også købe materialer i øvrigt til, hvis man selv har lyst til at tage hul på det, bagefter man har prøvet det her i feriesituationen. Prøv at flytte hånden, Sten. Dem her. Det er frisk. Lad os se. Den her tror jeg godt, det kan bruge. Må jeg få det? Ja. Tak. Vil du have den? Ja. Ej, mor, det bliver for tykt. Det gør ikke noget. Så ligner det bare, der er skygger på. Hvad laver du her i dag? Jeg maler t-shirt. Til dig selv? Nej, til min lillebror. Det var da en kærlig gave. Mm. Hvad har du fundet ud af, at du vil tegne på t-shirten? Jeg vil skrive hans navn med en krone og nogle figurer. Har du været her andre gange? Ja, jeg var her i går. Og mor, det er så svært med pen. Hvad lavede du der? Der lavede jeg det samme. Den samme t-shirt. Har du prøvet andre ting med maleri? Nej. Ikke andet end den der. Er der nogen, der har hjulpet dig med dit maleri? Ja, min mor. Hvordan kom du på den idé at tage herud? Fra nettet. Vi fandt det i går. Og så tænkte vi, at vi ville komme herud, så vi fik sådan lidt pigetur. Var mor og datter. To døtre tur. Uden faren. Og I har hygget jer, kan jeg forstå. Ja. Du har dine døtre med i dag? Jeg har mine to piger med i dag. Hvordan kom I på den tanke at kunne komme herud? Jamen, vi sad og kiggede på internettet, og så så vi deres brochure for, hvad der sker i vinterferien. Og så tænkte vi, at det ville vi bruge en pigetur på. Jamen, vi ville bare gerne have en hyggedag for os piger sammen. Og så, ja, pigerne de er meget kreative og anlagt, og så var det en oplagt mulighed at prøve det. Jeg kunne stå på din datter, I har været ude 2 gange. Ja, vi kom i går første gang, og så gik de i gang med at lave hver deres t-shirt, og dem vil vi gerne have færdige i dag. Har I så prøvet nogle af de andre aktiviteter herude, bowling eller svømning? Nej, vi har været rundt og kigget lidt, og så vil de gerne tage ud af svømmehallen, og det skal de så bagefter. Tror du det?
Er det godt så? Ja. Ja. Moin, hvad hedder du? Katrine. Hvad er det, du laver her? En papirtøller til min mor. Hvor er den flot. Er du alene her? Nej. Hvem er du sammen med? Min mor og min storebror og min far. Har du lavet andre ting? Nej. Jeg har kun lavet den der, så de to malerier. Hvad synes du om at være her? Det er dejligt, men det er også lidt koldt. Sådan. Hvad har du lavet her i centret sammen med din far og mor? Jeg har været i svømmehal, og vi har bowlet og spillet badminton. Vandt du i nogle af tingene? Det ved jeg ikke, om jeg vandt i noget. Altså, i den ene gang, da vi spillede bowling, der kom jeg på anden pladsen. Vi kommer fra Løjt Kirkeby i Åbenrå. Det er faktisk fjerde gang, vi er her. Og vi er gerne samlet hele familien. Så vi er 13 stykker, hvor vi så spiller badminton og bowler og går i svømmehal. Vi synes, det er rigtig hyggeligt. Det er et godt sted. Dejligt center. Mange aktiviteter. Er det ikke også dejligt, at det ligger tæt på, hvor I bor? Jo. Det er jo kun en halv time, tre kvarter, så er vi her. Så det er virkelig dejligt. Er det kun i vinterferien, I bruger det her center? Det er startet som vinterferien, men vi har faktisk også været her i efterårsferien. Og det er det samme aktiviteter for børnene, så det er virkelig lækkert. Det er det. Med hensyn til Rømø, som ikke ligger langt herfra, er det også et attraktivt udflugtsmål? Altså det er det nok, men altså, i og med at vi ikke bor så langt herfra, så er vi mest på Rømø om sommeren. Vi kører ikke decideret til Rømø, når vi er her. Det gør vi ikke. Bliv sponsor. Det betaler sig. Støt dig selv og dit lokale område. Vi ser og hører med over 600.000 mulige tv-serier. Derfor støt Tønder Nær TV.